Det her. Det er satme store tøj. Yderst sjældent lige perleperle til manden, der har alt. Vi snakker velholdt, indejers, ikke ryger, indlagt aircondition. Vi snakker undervognsbehandlet specielt bil med servicehæfte og komplet handskerum. Og vi snakker en lille ting med hjem til fruen, hvis man slår til en hurtig handel. Brug for reservedele. Godt til Hansen altid har over 150.000 forskellige på lager. T. Hansen. Så kører det for dig.